Hej og velkommen til. Ved du ikke, hvad sundhedsfremme er? Eller skal du bare lige have ridset begrebet op igen? Så kan du se med her. Lige lidt historie. For at vi kan forstå begrebet sundhedsfremme, så skal vi lidt tilbage i historien. Sundhedsstyrelsen kom med en definition på begrebet i 2005, men allerede i 1947 blev der sat fokus på sundhedsfremme. WHO blev skabt i kølvandet af FN, som opstod efter verdenskrig. Herefter lyste kommissionen en generel norm for folkesundheden. Så det satte de i værk og udlagde nogle retningslinjer, som skulle vise verdensbefolkningen retningen for, hvad sundhed var, og hvad det ville sige at være sund. Så gik der lidt tid, og en professor i medicinsk sociologi, som hedder Arne Antonovsky, udgav sin bog Helbredets Mysterium, som indeholder grundelementerne til det, vi i dag betragter som sundhedsfremme. Sundhedsstyrelsen definerer sundhedsfremme som at være sundhedsrelaterede aktiviteter, som søger at fremme den enkeltes sundhed og folkesundheden. Dette kan man blandt andet gøre ved at skabe rammer og muligheder for at mobilisere patienters eller andre borgers ressourcer og handlekompetencer. Når du arbejder sundhedsfremme, vender du ryggen væk fra sygdommen og fokuserer på, hvordan individet kan udnytte dets ressourcer og handlekompetencer for at skabe et bedre liv. Her skal du fokusere på at få individets øjne op for dets egne ressourcer, så det ved, hvad det skal gøre. Vores sygdomsforebyggelse er baseret på et patogenisk perspektiv, er sygdomsfremme bygget på et salutogenisk. Salutogenese betyder helt simpelt læren om sundhedens opståen og udvikling. Sundhedsfremme kan foregå i alle rammer, og både professionelle i sundhedsvæsen og udenfor, samt patienter og andre borgere, kan være aktører. De sundhedsfremmende indsatser er deltagerorienteret og dialogbaseret og kan være målrettet såvel enkeltpersoner som befolkningsgrupper. Hvor ligger pædagogens rolle i alt det her? Jo, største del af hvad en pædagog laver er sundhedsfremmende. Skaber pædagogen en god aktivitet, som har fokus på relationsdannelse og inklusion, er den sundhedsfremmende. Laver pædagogen inkluderende aktiviteter for socialt udsatte børn, er det sundhedsfremmende for de børn, som er involveret. Vil du vide mere om sundhedsfremme, kan du læse Antonovskis Helbredets Mysterium, eller du kan vælge at læse Jensen og Johnsons Sundhedsfremme i teori og praksis. Du kan finde et link til begge bøger nede i beskrivelsen. Husk at subscribe til vores kanal og like os på Facebook.